Hej, skat. Undskyld, jeg har været for sent. Hej. Så i vuggestue, mener jeg. I vuggestue. Så blev det 1. december. Jeg går dog i vuggestue. Og vi vil bare gerne benytte anledningen til at sende en julehilsen her fra studiet, hvor studienisserne har hjulpet med at pynte op, så vi rigtig kan få kommunikeret en masse god julestemning til jer derude. Black Friday er overstået, og har været travlt i den forbindelse, og nu er det altså bare jul. Så nu skal vi hygge. Er det ikke rigtigt? Ja. Så herfra er det bare en god 1. december og rigtig glædelig jul til jer alle sammen derude. Og jeg putter lim og kagecreme her. Ja, lige præcis. Lyskæde med 100 LED til kun 48 kroner. Eller LED-hængepil til 88 kroner. Hjem og fix lavprisbyggemarkedet.